Ja, det jeg gerne vil fortælle jer om i dag, det er en form for introduktion til et helt nyt felt. Retslingvistikken er i virkeligheden et bredt felt. Jeg vil prøve at definere for jer den del af det, jeg arbejder med, som vi kan kalde det, hvor man kigger på sproget som en slags bevismateriale. Så jeg starter med at fortælle jer lidt om både den brede og den snævre definition af feltet. Og så går jeg videre til at introducere lidt til, hvad det er for noget teori og metoder, der ligger bag den måde at gå til sprogvidenskab og anvendt sprogvidenskab, som det her er. Og så giver jeg nogle eksempler. Der er flettet lidt eksempler ind undervejs, og jeg vil bede jer om på et tidspunkt at være med til at analysere et par af eksemplerne. Og så tager vi den derfra, så får I sådan illustrative eksempler på, hvordan det er, man gør inden for det her. Så giver jeg et lidt mere detaljeret eksempel på en sag, som jeg selv har været involveret i og vidnet i, nemlig en trusselssag. Og til sidst så vil jeg runde af med at fortælle jer lidt om de erfaringer, der findes i udlandet, hvor man flere steder har brugt retslingvistik i mange flere år, end vi har herhjemme. Jeg skal fortælle om et besøg i Tyskland blandt andet, hvor jeg har været. Og så til sidst så har vi tid til at diskutere. Retslingvistik kan I næsten høre, at ordet handler om sprogvidenskab og ret, altså overlappet mellem lov og sprog, kunne man også sige. Og men nogle gange så deler man det op, det brede felt, i sådan tre elementer her, nemlig det, man så nogle gange kalder sprog og lov, hvor det altså simpelthen skal forstås som studiet af lovsprog. Hvordan ser det ud? Hvordan kan det forbedres? Der har for eksempel været en hel del bestræbelser på at gøre lovsprog mere forståeligt for almindelige mennesker. På engelsk bliver det kaldt for the plain language movement. Det kan også være, at man beskæftiger sig med kontraktsprog. Hvordan beskriver man forholdene i en kontrakt, så de er så entydige som muligt. Og der er også selvfølgelig en hel del, der arbejder med oversættelse af lovtekster. Det gælder især i den moderne verden, hvor vi har lovgivning fra sådan nogle overnationale enheder, som EU for eksempel, der kan udstikke forskellige lovgivninger, som man har brug for at implementere i de enkelte lande, så det passer både til den eksisterende lovgivning, men også kan udtrykkes på det sprog, der nu er i det land. Og det er vigtigt selvfølgelig at få det oversat ordentligt. Så er der den her del herover, nemlig sproget i retssystemet, som også har eksisteret som felt, man har interesseret sig for i en del år. Især kan man sige, at advokater har naturligvis arbejdet med retorik. Hvordan skal de overbevise modparten, eller altså faktisk dommeren og lægdommerne, om at de har ret i deres vinkel på sagen, deres perspektiv på sagen? Men man har også noget lidt nyere begyndt at beskæftige sig med nærsproglige analyser af den interaktion, der foregår i retten. Altså, hvad siger forsvarsadvokaten, og hvordan svarer mistænkte så, for eksempel? Og hvad siger anklageren, og hvad svarer mistænkte? Der går man ned virkelig i detaljer og ser på småting, som hvor falder pauserne henne, hvor langt er et og den slags, taler de i munden på hinanden, og hvordan skal alt det fortolkes? Og så er der altså også det, der hedder sprog som bevis, som jeg nok skal vende lidt nærmere tilbage til. Der er noget sprogligt fnider i det her, fordi vi bruger termen retslingvistik både sådan helt bredt om det hele. Og det skyldes jo selvfølgelig, at det er det her med, at det er ret, og det er sprogvidenskab på en gang. Så det er der en tradition for, at vi kalder det herhjemme i Danmark. Og der har allerede eksisteret i en del år et netværk, som hedder Retslingvistisk Netværk, og fokuserer på bredden, kan man sige, i feltet. De har især fokuseret på de to yderpunkter, altså sprog og lov og sprog i retssystemet, har der været interesse for der. Men en anden måde at se det på er, at man kan bruge termen retslingvistik også kun om den midtersøjle, som jeg før kaldte sprog som bevis. Og det er der også, hvad skal man sige, præcedens for, i dansk tradition, nemlig som vi kender det fra for eksempel retsmedicin, som jo også er undersøgelsen af bevismateriale ud fra en mediciners synspunkt. Så det kan være analyser af DNA for eksempel, som man jo laver på Retsmedicinsk Institut. Så det giver noget sproglig sådan ujævnhed, at vi er nødt til at bruge den samme term om det brede felt, som om det snævre felt. Så når jeg taler om retslingvistik fra min vinkel, så er det altså inde i den her midtersøjle, sproget som bevis, jeg er interesseret i. Og der er rigtig mange underpunkter, man kan analysere inden for det. Som I kan se, så har jeg puttet nogle forskellige termer på her. Det at beskæftige sig med kriminelle sproghandlinger drejer sig om, at vi handler med sproget, siger man normalt. Austin og Searle har arbejdet med teorier om, hvordan sprog indvirker på vores omverden.
Ikke bare når vi beskriver sprog, gør vi noget med sproget, men også når vi beder folk om at gøre noget, så ændrer vi faktisk på verden, vi ændrer på nogle forhold i verden ved at udtrykke os sprogligt. Vi kan også ændre på forhold i verden på en kriminel måde, og det kan man for eksempel, hvis man bestikker nogen, eller hvis man begår menet i retten. Det er jo også noget, man kan gøre sprogligt, og som har konsekvenser, juridiske konsekvenser. Og det er altså noget af det, man kan undersøge nærmere fra en sprogvidenskabelig vinkel for at vurdere, er det faktisk kriminelt, det der er foregået? Hvad er det egentlig for en sproghandling? Der er ret stor forskel på, om noget bliver betegnet som en advarsel eller som en trussel. Så hvis man nu for eksempel siger til folk, jeg synes virkelig ikke, du skal gå derhen, så kommer du nok galt afsted. Er det så en advarsel, eller er det en trussel? Og der skal man vide noget om konteksten for at kunne vurdere det. Jeg kommer nærmere ind på efterhånden nogle af de andre punkter, ikke så meget om diskurs og tekstanalyse, men det er noget, som jeg mener, at enhver sprogforsker skal kunne gøre på en hvilken som helst tekst, der bliver stillet foran dem. Om det er et digt, eller en opskrift, eller en reklame, eller en roman, eller altså en eller anden form for kriminel tekst, så skal man kunne lave en analyse, der går i dybden med, hvad det faktisk er, det betyder, det der står. Og især så fokuserer vi på det, man kunne kalde den underforståede betydning, eller det, man nogle gange taler om som det, der står mellem linjerne. Det gør det naturligvis ikke, men det er det, vi slutter os til inde i hovedet. Alt det, der ikke er blevet sagt, men som vi selv slutter os til, når vi læser. Det kan være rigtig væsentligt i en kriminel kontekst at finde ud af, hvad er det, man egentlig folk mener, og hvor langt kan vi egentlig trække analysen. Det er ret vigtigt også at sige, hertil og ikke længere kan det sproglige trækkes. Man kan godt have tendens til at overfortolke nogle sproglige data. Hvis jeg nu forestiller jer, at en politiefterforsker allerede har en idé om, at en person er skyldig, så kan det være nemt at komme til at læse et dokument sådan, at alt, hvad der står der, det peger i den retning på, at personen er skyldig. Der skal sprogforskeren faktisk kunne komme ind og sige, nej, det kan man ikke sige, det er tvetydigt på det her tidspunkt. Det kunne også betyde noget helt andet, givet en anden kontekst. For eksempel, at man antager, at personen er uskyldig, så kunne det være, at det betyder noget helt andet. Så det er en lige så vigtig ting at kunne som sprogforsker og fortælle, hvor langt man overhovedet kan trække det her. Og så skal vi se eksempler på sproglig profilering og på ophavsanalyse. Og jeg kommer ikke til at sige noget nærmere i dag om afhøringer og rapporter, men det er jo også noget, der i princippet er bevismateriale i kriminalsager. Altså, hvad har folk sagt under en afhøring? Hvad står der i politirapporten? Og der har været et særligt fokus på faktisk den overgang, der sker fra den mundtlige afhøring til den nedskrivning, der sker i politiets rapport. For det er klart, der transformerer man sine data i ret stort omfang, og det er ikke altid, der er så stor opmærksomhed på det hos dem, der skriver det ned. Og det vil typisk sige en politiansat, det behøver faktisk ikke at være en efterforsker, der skriver det ned selv. Det kan godt være en sekretær. Hvad sker der med de data, fra man hører det mundtligt, til man skriver det ned? Det er jo ikke sådan, at man skriver det ned ord til andet, præcis hvad det er, der er blevet sagt. Der sker en fortolkning. Bare lige for at vise jer, at det der terminologiske fnider, jeg talte om, det findes altså ikke kun på dansk. Det findes også i det store udland, hvor det er også relativt nyt felt, det her. Og man skændes lidt om det skal hedde forensic linguistics. Forensic betyder sådan kriminalteknisk, så det er over i den snævre fortolkning, som jeg talte om før, altså denne her retslingvistik som retsmedicin. Ikke? Der findes sådan et stort internationalt tidsskrift, som arbejder med retslingvistik på engelsk, og de startede med at hedde Forensic Linguistics, som der står der midt på den her taleboble, altså blev det grundlagt i 1994, og hed Forensic Linguistics på det tidspunkt, men har så siden skiftet navn til det ikke særlig mundrette, synes jeg, The International Journal of Speech, Language and the Law, som altså ligesom skal hele bredden med, ikke? Så kan vi beskæftige os med alt. Og det fortæller sig også lidt om, at der er man heller ikke helt enige om, hvordan skal vi definere feltet, og hvad skal vi egentlig kalde det. Så det er sådan en problemstilling, jeg står over for hele tiden, og så jeg skal forklare, hvad det egentlig er, jeg laver. Nå, her kommer vi til noget om metoder og teori, der ligger bag retslingvistikken i den der snævre forstand. Først og fremmest så er nogle af de typiske retslingvistiske opgaver, man kan blive stillet over for. Det er for det første, at man kan blive bedt om på baggrund af noget sprogligt materiale at finde nogle sproglige træk, som peger på producentens demografiske baggrund. Altså er der noget, der siger noget om, hvor personen kommer fra,
eller hvilket uddannelsesniveau personen har, måske hvilken faglig baggrund. Det kalder man profilering, sproglig demografisk profilering eller sociolingvistisk profilering. Og I vil have hørt om sagen i Dortmund med fodboldspillerne, der blev udsat for nogle bomber, hvor der var efterladt nogle forskellige breve, som man allerede meget tidligt synes var for uensartet til, at det var muligt at sige, at det her var nok entydigt islamistisk terror, for eksempel. Så I kan se den der overskrift. Og vi ved jo så nu, at det var helt absurd, mærkeligt, faktisk i virkeligheden en aktiespekulant, der regnede med at få tjene en masse penge på sine aktier, hvis man kunne fælde de her Dortmund-spillere. Og det var nok årsagen til, at brevet så så suspekt ud fra starten. En anden opgave, man kan få, det er at sammenligne det, man kalder kendt materiale, altså noget, hvor man allerede har en mistænkt tekster med ukendt materiale, det vil sige noget, hvor man ikke ved, hvem der har skrevet det, men man tror jo altså, det er den mistænkte, der kunne have skrevet det også. Så sammenligner man de to sæt tekster for at se, om der er nogle sproglige mønstre, der går igen. Er der ligheder på tværs af de tekster, som kunne tyde på, at det er den samme person, der har skrevet det? Og vi har haft her for ganske nylig en sag i Danmark, som er blevet afgjort på baggrund af netop den type analyse og ikke så meget andet. Hedige Morat, som er her, hun er formentlig blevet myrdet, det er der en hel masse, der tyder på, men man har faktisk aldrig fundet hendes lig. Det man har er en afskeds-sms i hendes navn, skrevet fra hendes telefon, men hvor en mellemøstekspert, der kan arabisk, data er arabisk i den her sag, har vidnet om, at der er ikke særlig meget, der tyder på, at det er hendes sprogbrug. Det er formentlig eksmandens sprogbrug snarere. Og det er han altså blevet dømt på. Så det er også sådan noget, man kan blive bedt om at gøre. Og det kalder jeg på dansk at lave en ophavsanalyse. Altså man prøver at finde ud af, hvem er ophav til denne tekst. Og den sidste er så det her med diskursanalysen eller tekstanalysen, hvor man kan blive bedt om at fortolke teksters indhold med fokus på det her underforstået betydning. Og det har jeg selv vidnet i en sag. Det der blev kaldt en syrienkriger-sag. Altså det drejede sig om at vurdere, det var et meget stort sagskompleks, men den lille del, jeg blev bedt om at forholde mig til, var 192 sms'er, eller faktisk chatbeskeder, mellem mistænkte og en anden person, som formentlig var i Syrien. Og jeg fik aldrig at vide egentlig, hvad det var præcis politiet var ude efter, så jeg måtte bare lave analysen i blinde og prøve at få frem, hvad er det egentlig, de har af fælles viden, de her to skribenter. Hvad kan vi regne ud, de mener selv, når de udtrykker sig, hvad skal man sige, sådan lidt gedult. Altså de holdt tingene skjult og kortene tæt ind til kroppen, kan man sige. Det var ikke særlig eksplicit, det der blev skrevet i de sms'er. Så det var sådan en tekstanalyse. Nu skal I lige se, inden vi går meget videre med metoderne, så skal I prøve at gøre det her selv i forhold til det, vi kalder sproglig demografisk profilering. Nu kommer der en maskinskrevet udgave af noget, der oprindeligt var håndskrevet, og det er på engelsk. Det er et autentisk afpresningsbrev på engelsk, og jeg vil bede jer om at læse det, og så prøve at række hånden i vejret og sige, om I lægger mærke til noget, der er påfaldende sprogligt set. Og I må meget gerne også tænke over, om det tyder på noget som helst i forhold til skribentens baggrund. Ja, der er en finger hernede. Det er ikke nødvendigvis skrevet, sådan som alle skriver det. Altså, det er ikke nødvendigvis skrevet med rigtig engelsk, korrekt engelsk. Så for eksempel en green trash can med K, hvilket ikke nødvendigvis peger på en super høj uddannelsesbaggrund. Det er rigtigt, der bliver markeret her, at K'et i trash can er forkert på engelsk. På amerikansk engelsk skal det selvfølgelig være C, skal det også på britisk engelsk. Det skal være C i det her tilfælde, så det kunne tyde på, at det måske er en skribent, som ikke behersker normerne for skriftlig engelsk. Ja, her. Måske en person fra Kontinentaleuropa, på grund af at K'et er ofte brugt til K-lyden, han sidder. Det er nemlig et rigtig godt bud, ikke? At det kunne være en fra vores område af Europa, en med sådan en germansk sproglig baggrund, hvor man bruger K'et for den lyd, som man skriver med C på engelsk. Ja, her foran. Jeg synes, de stavefejl, det virker konstrueret. Masser af ord er stavet helt korrekt, og så kommer daughter. Ja. Daughter er stavet forkert, og can havde vi forkert, og så siger du, der er nogle ord, der er helt korrekte. Kan du udpege et?
Ja, watching for eksempel. Og ja, watching er korrekt. Og precious er faktisk ret påfaldende, fordi det er vi klar over, men det er rigtig svært at stave. Det kan man næsten se på ordet i sig selv, ikke? At der er en stor ophobning af vokaler, for eksempel herhenne, som gør det rigtig svært at stave til precious. Så det er fuldstændig korrekt. Der er altså en eller anden form for modstilling, en diskrepans her mellem noget, der er stavet rigtig dårligt, og noget, der er stavet godt. Ja? Kunne det ikke være sådan, at vedkommende med vilje vil have, at folk skal vildes? Det er et godt spørgsmål. Der bliver spurgt om, kunne det være sådan, at skribenten måske gerne med vilje vil vildlede læseren? Og det er en virkelig, virkelig god pointe. For jo, vi er jo i en sammenhæng her, hvor vi har at gøre med kriminelle handlinger. Og der vil man nok ikke så gerne afsløres i, hvem man er, når man skriver. Så det er et rigtig godt bud. Og vi har jo her noget med noget, der er stavet korrekt, og noget, der er stavet forkert, som strider noget imod hinanden. Hvis I lige prøver at kaste et blik alene på tegnsætningen. Prøv at lægge mærke til, om punktummer og kommaer og den slags øvrige tegnsætning er sat rigtigt eller forkert. Er der nogen, der kan finde nogle forkerte ting? Helt nede bagved. Ja, det er sådan forskelligheder med efternøvn, så er der to udstegn, og så er der en udstegn, og så er der. Der er en forskel i antallet af udråbstegn, det er rigtigt. Men der er det sådan set ikke noget forkert, vel? Altså, der er ikke nogen regler for, hvor mange udråbstegn man må bruge, og man kan måske antage, at skribenten bliver sådan mere og mere aggressiv, eller hvad ved jeg, nervøs, eller noget i den stil, hen mod slutningen. Så det kan være, det er derfor, der er rigtig mange. Ja? Altså, en lille ting er, at i Europa bruger man ofte et punktum, når man skal adskille tusind. Ja. I lange faktisk, så den bruger man et komma. Ja. Det tyder på, at det er en angelsaksisk person, som er fortrolig med det. Det er en mulighed, ikke? Det er jo vildt overfortolkning. Det strider imod det med kodet. Anyone look you give us off. Ja. Det har sådan en meget, meget indfødt sproglig karakter i mine øvrige. Ja. Give us off. Altså, det er ret slagfærdigt. Det er meget slagfærdigt og sådan lidt staccato og kort. Ja. Så vi har altså nu flere ting, der strider i forskellige retninger. Og tegnsætningen, kan jeg sige, bare for at følge op på det, der er ikke en eneste fejl. Altså, tegnsætningen er fuldstændig korrekt, og det er ned i sådan nogle små detaljer, som at dollartegnet står først, og netop det der komma til at dele tusserne, det er også korrekt. Så vi har altså noget, der tyder på, at der er tale om vildledning. Det var godt set. Så er der det mærkelige ord devil strip. Og det er muligt, at mange af jer læste hen over det. Det gør vi jo tit som kompetente læsere, hvis man støder på en tekst på et andet sprog, og man ellers sådan er nogenlunde tryg ved, hvad der er, der står, og der er et enkelt ord, man ikke forstår, så læser man som regel hen over det, fordi altså nu var det jo heller ikke os, der skulle aflevere de her penge, så det er jo ikke så vigtigt for os at vide, hvor den der devil strip egentlig er, vel? Så det er ikke vores hovedpine. Men det er interessant nok at vide, hvad det er. Det er det der lille stykke græs. Græsrabatten kalder vi det måske, ikke, mellem fortorvet og kørebanen. Så I kan se, det passer, der er et skilt her. No parking on devil strip. Problemet er bare, at det hedder det kun et eneste sted i hele USA, nemlig i en by, der hedder Akron i Ohio. Og det gjorde, at den sprogforsker, det er ham, der er nævnt her nede i bunden, Roger Shire, som nu er 86 år gammel, en ældre mand, da han fik sedlen her i hånden, så tog det ham faktisk kun 10 minutter, så spurgte han politiet, har I en person på jeres liste over mistænkte, som er veluddannet og kommer fra Akron, Ohio? Og så stod de, hvad? Og gik han også med stok, eller hvad, altså, hvor meget kan man sige ud fra sådan en lille seddel? Men det havde de faktisk, og så kunne de gå hen og konfrontere ham med det, og så afleverede han pænt den kidnappede datter igen. Og det er jo virkelig et tegn på, at sprogforskningen også kan være anvendt helt ude i virkeligheden og gøre en meget stor forskel. Ja. Jeg har bare en lille tilføjelse, det er netop det der Akron, ja. Der står foran. Der er jo også et KB. Det var lidt interessant. Ja, det kan være, ja, ja. Jeg tror mere, det er vildledning, fordi der var også et skift mellem K og C undervejs. Ikke? Så ja, det er rigtigt. Det er ret usandsynligt, at man særligt tit vil støde på afpresningsbreve eller trusselsbreve, der har det, man kalder en shibboleth eller andet, som viser i den grad, hvor det er, man kommer fra. Især i Danmark måske, hvor vi faktisk ikke har så frygtelig mange dialektale træk, og dem vi har er mest i talesproget, det er nemlig sådan nogle intonationsforskelle. Vi kan simpelthen høre på lydbølgerne, nej ikke lydbølgerne, men på tonegangen i vores ytringer.
cirka hvor i landet folk kommer fra. Men der er ikke så meget med ordforrådet mere. Det er mest i Sønderjylland, man kan se sådan rigtig stærke forskelle i ordforrådet. Og hvis man nu gerne vil skjule sin baggrund, så er i hvert fald sønderjyder sindssygt dygtige til at skrive og tale på standarddansk, så det vil være nemt for dem at skjule. Så vi finder næppe den type eksempler i Danmark. Det er også derfor, det er så sjovt for mig at tage det her med fra engelsk. Nå, nu har I fået lov at prøve selv, så kan jeg fortælle jer lidt mere om teori og metode. Nogle af de teorier, som fylder mest i især det her med profilering og ophavsanalyse, som jeg skal vende tilbage til senere, det er så selvfølgelig dialektforskning, som vi lige har set et eksempel på. Altså det kan være i ordforrådet, men det kan sådan set også være i bøjningsfænomener for eksempel. I hvert fald andre steder i verden, ikke så meget i Danmark. Og så er det sociolinguistik, som godt kan spille en ret stor rolle. Især kan vi se noget med uddannelsesniveau og faglig baggrund og den slags. Og vi kan faktisk også se relativt store forskelle på forskellige aldersgruppers sprog. Hvis I tænker på sådan nogle mærkelige udtryk, som vi ikke længere bruger, men knæhøj karse, vil det være et afslørende træk i forhold til, hvilken aldersgruppe man nok sådan cirka tilhører. Og der vil også være andre ting, som er klart ungdomssproglige, som vi også vil i hvert fald kunne sige, jamen det tyder på det. Og igen må man kigge meget efter, om der er modstridende træk i teksten, fordi det er klart, de allermest påfaldende træk, dem kan man selv skrive ind, hvis man gerne vil skjule, hvem man er. Men det er nogle af de ting, man ville kunne trække på. Det er altså den viden, vi har fra dialektforskning og fra sociolinguistik. Og det kan man bruge især til profilering og til det, der hedder ophavsanalyse. Til den sidste del af det er de opgaver, jeg nævnte for jer før, nemlig den, der hedder tekstanalyse, og også til det, vi kalder trusselsanalyse, altså en vurdering af, hvor slem en trussel er. Der bruger man mere noget, der hedder semantik og pragmatik. Semantik er betydningsteori, betydningsanalyse. Hvad betyder ordene egentlig? Hvilke relationer indgår de til i forhold til hinanden, når man kigger på det netop i forhold til betydning? Og pragmatik handler om at inddrage konteksten til en tekst eller en ytring, og se, hvilken indflydelse øver det, hvis vi antager, at konteksten er sådan og sådan, relationen mellem afsender og modtager er sådan og sådan, eller baggrundsforholdene, omverdenen ser sådan her ud. Hvilken indflydelse øver det så? Hvilke sproghandlinger regner vi med, der er? De metoder, man gør brug af, er især i forhold til profilering og måske endnu mere i forhold til ophavsanalyse, sådan noget med, at vi kigger på, hvilke afvigelser er der. Det gjorde vi jo også lige nu her i det engelske brev her. Hvilke afvigelser er der fra, i vores tilfælde, i vores kontekst, fra standard dansk, det kunne også være fra standard engelsk eller andre sprog, hvilke afvigelser er der eventuelt fra den genre, det måtte være, hvis det nu ikke er et trusselsbrev. Det er en genre, vi ikke kender så frygtelig godt, og det er jo ikke noget, man sådan lærer i skolen, hvordan man skriver et trusselsbrev. Men de fleste lærer, hvordan man skriver et forretningsbrev, så det kunne være en genre, man kunne forholde sig til, hvis det er noget, der ligner et forretningsbrev. Så prøver man også at identificere det, vi nogle gange kalder stilistiske træk, altså hvor det ikke er så meget med, at man gør noget forkert, skriver staver forkert for eksempel, eller bruger forkert tegnsætning, men man bare vælger noget, der peger på en bestemt stil. Det kan være, at man er mere eller mindre formel i sit ordvalg, eller mere eller mindre grov i sit ordvalg for eksempel. Og så gør man det, at man så vidt muligt tæller det, man kalder variation op. Det er altså de tilfælde, hvor man har to eller flere udtryk, som er i konkurrence, hvor man kunne sige enten det ene eller det andet, og så tæller man, men hvor mange er der så af den ene slags, og hvor mange er der af den anden slags i de her tekster. For så kan man sammenligne det med, hvad der sker i det, man kalder et baggrundskorpus. Og det er så den sidste del af dem, som er lidt tydelige, at man kan lave det, vi kalder korpuslingvistiske undersøgelser, se nærmere på, hvordan skriver folk normalt. For det er jo vigtigt at vide, hvis vi har fundet, at der er den her fordeling af den ene form versus den anden form i de tekster, vi er i gang med at undersøge. Hvis alle gør det i dansk, hvis det er helt almindeligt, så er det ikke et særligt godt træk til at identificere en ophavsperson til en tekst. Men hvis det er meget sjældent at gøre det på den måde, så er det et vigtigere træk. Så man vil gerne vide noget om, hvad folk gør generelt i dansk. Den sidste bullet, jeg har hernede, det sidste punkt, det har jeg tonet sådan lidt blegt, fordi det vil jeg ikke sige noget særligt om, for det er ikke mit ekspertområde. Det hedder datalingvistik, og det er altså, hvor man bruger computerkraft i rå mængder til at analysere tekster automatisk. Det er selvfølgelig kun delvist automatisk. Der er lavet en masse programmel først, som kan analysere det. Man bruger blandt andet det, der hedder Natural Language Processing, altså hvor man har allerede nogle programmer, som kan læse en tekst og vurdere,
det her er nok grundledet, det her er nok udsagnsledet, og ordet er cirka det her. Det laver maskinen selv et bud på, og så kan den bruge det videre til at lave det, man kalder syntaktiske eller sætnings- og bygningsmæssige analyser af teksten blandt andet. Det kan også være, at den bare kigger alene på kommatering eller på længden af ord eller den slags. Men det vil jeg altså ikke så sige noget særligt om her i dag. Men det er også en måde, man kan arbejde med ophavsanalyse især. Til den kvalitative tekstanalyse, der er der nogle helt andre metoder, man gør brug af. Man kan også godt kigge på ordvalget, fordi man vil gerne selvfølgelig vide, hvad handler teksten om. Man kan lave det, vi kalder opløsning af referentielle udtryk. Altså man kigger på i teksten, hvilke udtryk refererer til noget, og hvad refererer de så faktisk til? Relevant her er sådan nogle små ord, som vi kalder stedord, altså sådan noget som han og den og det. Hvad refererer det til i teksten, eller eventuelt uden for teksten? Det skal man finde ud af, det kalder man at opløse de referentielle udtryk. Og så prøve at fokusere på sådan noget som tvetydigheder, alt hvad der er underforstået, det hedder med en fagterm præsuppositioner, og det vi kalder indirekte sproghandlinger, altså hvad er det folk faktisk mener, ikke hvad de udtrykker sådan helt ordret, men hvad mener de faktisk. Det klassiske eksempel er, kan du række mig saltet, og så siger den kvikke onkel, ja, og gør ikke mere. Der har han taget det, som om man mente det direkte, hvad det var, at det skulle være et spørgsmål, men i virkeligheden bad man jo faktisk om saltet, bare på en høflig måde, og det kalder vi indirekte sproghandlinger. Det er også sådan noget, man kan kigge efter der, i den nederste type der. Når man kigger alene på profilering og ophavsanalyse, så er der sådan en slags kontinuum. Hvis I forestiller jer, at det er inden for rammerne af en politiefterforskning, så kan man stå i starten med en situation, hvor man har for eksempel et trusselsbrev eller et afpresningsbrev, men man har ingen mistænkt det endnu. Og så kan man bede en sprogforsker om at give et bud på, er der noget som helst i det her materiale, der siger noget om personens baggrund. Man må tage det selvfølgelig med store forbehold, fordi der netop kan være vildledning på spil også. Men det kan være, at man i det mindste kan sige, ja, men det er nok en, der har dansk som modersmål, eller eventuelt er det ikke en, der har dansk som modersmål, men prøver at skrive på dansk alligevel. Og det kan være, at man også kan sige noget om uddannelsesniveau og aldersgruppe. Så har man allerede fået indskrænket lidt, hvem det kan være, og så må det jo selvfølgelig tælle med sammen med de andre typer bevismateriale, der er i sagen. Det vil jo være meget, meget sjældent, at man står alene med sprogligt bevismateriale. Og det næste trin kan så være, når politiet så har en eller flere mistænkte, så kan man indhente tekster fra dem og sige, nu laver vi sammenligning, nu vil jeg gerne vide, hvad er der af sproglige mønstre i det, man kunne kalde den kriminelle tekst, potentielt kriminelle tekst, altså trusselsbrevet for eksempel, og hvad er der så af sproglige mønstre i mistænktes egne tekster. Og så kan det eventuelt godt gøre, at det kunne være den samme, der har skrevet begge to. Når man kigger på sådan noget som sproglig demografisk profilering og faktisk også på ophavsanalyse, så kan man kigge på en række forskellige træk. Det vi kalder dialekttræk, underliggende modersmål, ordvalg, grammatik, tekstopbygning og fortællestruktur, genretræk, formalitetsniveau. Men som vi allerede har talt om nu et par gange, så skal man altid være opmærksom på forsøg på disinformation, og de kan nogle gange afsløres ved modstridende træk i teksten. Her kommer der endnu et eksempel, som jeg gerne vil have til at kigge på. I kan sikkert relativt hurtigt afgøre, hvilken genre, lad os kalde det, det hører til indenfor. Men det, jeg gerne vil bede jer om at prøve at fokusere på, det er, om I kan finde nogle tegn på, hvilket sprog den tekst er skrevet på oprindeligt. Her står den på dansk, men der bliver sagt engelsk. Er der nogen bud på, hvorfor? Hvordan kan vi se, at det er engelsk her? Her sent, det er nemlig rigtigt, at sent, som der står heroppe, sent ingeniør Frederick Soto, kan vi jo ikke sige på dansk, vel? Men det lyder meget som en oversættelse fra late engineer Frederick Soto. Ja, her også. Der er den første sætning, my name is. Mit navn er Diane Soto. Det synes jeg også godt, man ville kunne sige på dansk, ikke? Ja. Her. Ja. Ud af misundelse hedder den, og det siger vi heller ikke rigtigt på dansk, men out of envy kan vi godt sige. Jeg tager ikke lige flere fingre nu, men I skal lige se bare det sidste fantastiske eksempel her også. Den tog jeg væk i starten, fordi lige præcis mere over er så tydeligt en dårlig oversættelse fra engelsk, og det er jo en maskineoversættelse, det er formentlig noget Google Translate, der har været inde over her. Det er moreover selvfølgelig. Og så en ting, som nogle af jer måske var hurtige at lægge mærke til, så er der altså også denne her os,
Er der nogen, der kan regne ud, hvad det er? Hvorfor står der os midt i det hele her? Og så et beløb her midt på. Det er lige præcis det, det er. Det er US dollars, der har bare stået US, og så har Google Translate troet, at det var stedordet os i stedet for. Og I kan jo også se, at hvis man ikke har nogen orddeling, så kan Google Translate ikke finde ud af at oversætte det, så that this står i et ord og bliver selvfølgelig ikke oversat til noget som helst. Så den lader den bare hænge. Det er for at vise jer, at det kan I godt. Ikke? Altså man kan faktisk godt give et ret godt bud på, hvad det underliggende modersmål er, hvis man har tilstrækkeligt gode data til det. Det her er jo ikke specielt overbevisende oversat, men man vil godt i mange andre typer tekster også kunne finde spor af, hvilket underliggende modersmål der er. Nå, så når vi til ophavsanalysen. Det drejer sig altså om at sammenligne det, jeg kalder sproglige og ortografiske, altså retstavningsmæssige og formateringsmæssige træk på tværs af nogle tekster. Og her er konventionen, at man taler om U-tekster for dem, der har ukendt ophav. Det vil altså være for eksempel et trusselsbrev eller et afpresningsbrev. Og så holder dem over for K-tekster for kendt ophav. Det er altså mistænktes egne tekster. Det er faktisk noget, der har eksisteret rigtig længe i litteraturforskningen, især man har beskæftiget sig med det i forhold til at vurdere, hvem der har skrevet bestemte bibelpassager, og om Shakespeare faktisk har skrevet alle de skuespil, der er tilskrevet ham, eller om det måske er Marlowe eller andre, der har skrevet det. Der findes masser af spændende teorier om, hvor mange mennesker, der må egentlig har skrevet flere af Shakespeare's skuespil. I vores dag, der bliver det brugt blandt andet til at afklare plagiatsager. Det er noget, vi kender til på universitetet, og ikke særlig morsomt for de studerende, at vi kan finde ud af det faktisk rigtig godt, både med datalingvistiske midler, men jo altså også bare ved at læse det. Jeg er begyndt at advare mine studerende om, at det skal de ikke gøre hos mig i hvert fald. Så kan man bruge det til at afklare, hvem der må være forfatteren bag bøger, der er udgivet under pseudonym. Så det er for eksempel en datalingvist, der hedder Patrick Viola, som var med til at afsløre, at Robert Galbraith var i virkeligheden J.K. Rowling. Faktisk så har han så sagt, at det var hende, der var mindst usandsynlig som ophavskvinde til denne her The Cuckoo's Calling. Men det, han ramte faktisk rigtigt. Det var J.K. Rowling, der havde skrevet den. I civilsager så kan man også bruge ophavsanalyse til at vurdere, om det er afdøde, eller om nogen har ført pennen i et testamente. Sådan en sag har jeg selv haft. Spørgsmålet var i en tilføjelse til et testamente, er det faktisk afdød, der har skrevet den, eller er det den af døtrene, der arver mest, der har skrevet tilføjelsen til testamentet? Det er jo ret afgørende at finde ud af. Og i kriminalsager kan det bruges blandt andet i sager med selvmord. Hvis der er et selvmordsbrev, altså et brev, som efterladte, eller som afdød har efterladt, er det så afdød selv, der har skrevet det, eller måske ikke, for hvis det ikke er, så er det ikke længere en simpel selvmordssag, men faktisk en kriminalsag, så er det en mordsag formentlig. Også meget vigtigt at finde ud af hurtigt. Og så til sidst altså, om trusler eller afpresningsbrev er skrevet af en mistænkt. Der er grundlæggende to tilgange. Det, man kunne kalde, hvis man kigger på metoden alene, en sådan kvalitativ-kvantitativ metode. På engelsk bliver det kaldt for forensic stylistics, altså en slags stilistik, bare brugt kriminalteknisk. Så det er noget med at beskrive, hvad er de stilistiske træk i den her tekst, og det har jeg allerede talt en lille smule om. Bare lige for at få jer igennem, hvordan arbejder man med det helt i praksis, når man gør sådan noget her, så læser man alle teksterne igennem fra start til slut. Og det er en lang proces, fordi forestil jer, at man læser den første tekst, og så noterer man så alt, hvad man synes er usædvanligt, eller eventuelt bare tilbagevendende, altså noget påfaldende, noget der sker igen og igen i teksten, et mønster. Det gør man for hver eneste tekst, så når man når en ny tekst, så kan det være, at man har opdaget nogle nye ting, tilbage og kigge på den første tekst igen, om de også var der. Og sådan foregår det iterativt. Ikke? Det kan tage lang tid, hvis det er et stort materiale. Og så i det omfang, man kan, altså det er de tilfælde, hvor der faktisk er to eller eventuelt lidt flere forskellige former, der kan udtrykke cirka det samme, så opgør man det, man kalder variationen. Altså sige, okay, de her to kunne stå i stedet for hinanden, hvor hyppigt forekommer den ene i forhold til den anden. Jeg skal nok give et eksempel om lidt. Og så sammenligner man det med fordelingen i det, vi kalder et baggrundskorpus, altså noget, der siger noget om, hvordan danskere gør normalt på skrift. Den datalingvistiske metode kalder man forensic stylometrics på engelsk, og det lyder rigtig grimt på dansk, synes jeg, stilometrik, men altså ideen er, at det er en sådan meget målbar stilistik, kan man sige. Altså det er noget, der er meget, meget kvantificerbart.
og det kører også noget mere automatisk. Så det falder ikke så nemt for den kritik, der gælder for den første del, nemlig at det kan blive meget subjektivt tonet, hvad det nu er, man finder frem til i den analyse. Her er arbejdsprocessen lidt anderledes. Det vigtigste er selvfølgelig, at man skal have det digitalt, sådan at en computer kan læse det. Og det kan godt være, at det er en overraskelse, men vi får faktisk ikke leveret materialet i sådan lækker læsbar format til en computer. Man kan meget nemt ofte få det trykt i hånden eller som PDF-filer. Og det vil sige, så kan en computer ikke umiddelbart læse det. Det skal den lige igennem et program for at kunne gøre, eller det hele skal tastes ind. Så det tager en hel del tid lige at få gjort det. Det skal rettes manuelt, selv hvis man har et program, der kan gøre det automatisk. Så kan man bruge det, der hedder Natural Language Processing, som jeg nævnte før, som opdeler teksterne i enkelt ord og kategoriserer dem grammatisk. Og så kan man enten sætte et program til at kigge efter nogle udvalgte markører. Der har været noget forskellig forskning, som tyder på, at det er vigtigt at kigge på det, man kalder funktionsord. Det er sådan noget som bindeordene i en tekst, og men, så, hvis, når. Hvor hyppigt forekommer de, og bruger man nogen, som er mere sådan akademisk tonet, eller bruger man nogle mere hverdagsagtige? Så det kan være, at man er interesseret i særligt i de der funktionsord. Det kan også være, at man er interesseret i noget så simpelt som tre tegn i træk, for eksempel. Det kalder man et n-gram. N står for et hvilket som helst tal, så det kan være to tegn, eller tre tegn, eller fem tegn i træk. Og det er altså så også, det tæller også mellemrum og punktum og alt den slags. Så der er en hel del forskellige ting, man kan være interesseret i, som I kan se, så også antal ord per sætning. Meget sådan kvantitativt orienteret, ikke? Vi tæller her. Så det er altså enten, at man sætter programmet til at lede efter nogle helt bestemte ting, og så spytter den nogle data ud på det bagefter. Man kan også som en lidt nyere tilgang bruge det, der hedder maskinlæring, hvor man har så, det er hensigten, et meget stort sæt tekster fra mistænktes hånd, som man sætter en computer til selv at tykke sig igennem og finde frem til mønstre i. Det er meget avanceret, det kan det, men det kan det faktisk godt. Og det vil sige, at man fodrer den ikke med nogle bestemte ting, den skal kigge efter. Den finder selv mønstrene. Og så sammenligner den bagefter med U-teksten. De her to metoder kan sådan set sagtens kombineres. Man kunne godt lave både en datalingvistisk analyse og en sådan kvalitativ, kvantitativ, stilistisk analyse. Det sker bare meget sjældent. Og det tror jeg er helt praktiske årsager, nemlig at det kræver faktisk to forskellige uddannelser. Altså man er enten lingvist, sprogforsker, ligesom mig, jeg hører til oppe i den øverste del, eller man er datalingvist. Det er ret meget at skulle kunne begge dele, det er der ikke mange, der kan. Så man skulle være en gruppe af mennesker, der arbejder sammen for at kunne det. Her kommer der lige det, man på engelsk kalder en disclaimer, som jeg bare har kaldt en påmindelse her. Man beviser ikke, at to tekster er skrevet af den samme person, selv hvis man finder mange overlappende træk mellem teksterne. Det er op til retten og i sidste ende at vurdere, om man vil tillægge det her nok vægt. Det svarer lidt til, hvad der også gør sig gældende for fingeraftryk og DNA-analyser, at der kan man godt nok give nogle gange en sådan lidt mere præcis sandsynlighed for, hvor stor sandsynlighed er der for, at det er mistænkte, der har sat det her DNA-spor på gerningsstedet. Men det er retten, der skal vurdere, givet de andre fakta i sagen, givet de andre former for bevismateriale, vi har, vil vi så tillægge det her nok vægt til, at vi vurderer, at det er den samme. Så jeg vil for eksempel aldrig sige, det her beviser hermed, at det er person X, der har skrevet begge tekster. Men jeg vil gerne sige, disse og disse og disse mønstre er der overlappende mellem de to sæt af tekster. Nogle gange er der ingen, altså det findes faktisk også, at der er stort set ingen andet, end hvad man kunne sige, det er rent tilfældighed, at alle tekster har nogle over- og nogle adder i sig, men ikke noget af det, som vi ville tælle som væsentligt. Ja, så kommer der sådan et eksempel på en dansk trusselssag, som jeg selv har vidnet i. I min endelige erklæring, så citerede jeg, hvad det var, jeg var blevet bedt om oprindeligt. Så det står her, jeg er blevet bedt om at udføre en retslingvistisk undersøgelse af en række trusselsbreve samt en serie sms-beskeder fra en tidligere sag, hvor I der allerede foreligger domsfældelse. Der bedes om en udtale om 1. hvorvidt de i sagen fremlagte breve, altså det vi nu kalder U, det er dem der er ukendte, kan antages at være skrevet af samme forfatter, og 2. hvorvidt sms-beskederne, det er K, og brevene kan antages at stamme fra samme ophavsmand. Det er altså anklagerens formuleringer her. Helt sådan vil jeg ikke formulere det.
Hos mig kommer det til at hedde noget i den her stil med, at jeg tester to forskellige hypoteser, nemlig hypotese 1. De sproglige mønstre i U-teksterne kan bedst forklares som tilfælde af sproglige mønstre fundet i K-teksterne, det vil sige, at de er hovedsageligt overensstemmende med mønstre fundet i K. Eller hypotese 2. De sproglige mønstre i U kan ikke bedst forklares som tilfælde af sproglige mønstre fundet i K. Så det er formuleret på en lidt anden måde, hvor jeg altså helst undlader at sige noget om, at det faktisk er den samme person, der har skrevet det, men jeg kigger alene på mønstrenes distribution på tværs af teksterne. Og jeg er ked af, at det er nogle lidt voldsomme tegninger på nogle af de her, men jeg vil bare vise jer, hvor forskelligartet de så ud. Der var 19 trusselsbreve, og jeg viser jer slet ikke dem alle sammen her i dag, men lidt forskellige. Og I kan se, at det her er sådan det man kunne kalde et racistisk smedebrev, som er blevet sendt i det ene offers navn, der var i det her sagskompleks, hele 3 personer, som blev udsat for forskellige former for trusler. Og nogle af dem bestod altså i, at der i deres navn blev udsendt racistiske smedebreve til personer, som angiveligt ville føle sig stødt af dem. Så i det her tilfælde var det personer i et socialt belastet område, hvor der var mange indvandrere, som skulle have det her brev, som er så skrevet i offerets navn. Og man må antage, at hensigten har været at få dem til at straffe offeret på en eller anden måde, ikke? Altså se sig sure på ham, og så komme og gøre noget ved ham. Så det er sådan en type brev, der er. Her er der en helt anden, hvor hvis I kan nå at kigge lidt på det, så er det stavet rigtig dårligt. Der er sådan noget som siger uden G, hem i stedet for ham og regning med J, renoveret med U, rigtigt uden det sidste G og så videre. Og det er altså et brev sendt til skattevæsenet, som I kan se, som skal afsløre, det er så nummer 2 offer i forhold til, at han skulle have udført noget skattesnyd af forskellig slags. Så er der denne her, som er sådan, den ser umiddelbart sådan lidt hyggelig ud med den her fine dekorative skrift. Men der står, hej med dig, din gamle pædofile støder. Og så fortsætter den ellers lidt i samme stil, i en ikke så festlig tone. Og der bliver bedt om, at der skal betales nogle penge, og at man bliver opfordret til at sælge sin båd, sådan så man får råd til at betale de her penge. Så I kan se allerede på overfladen, så de er meget, meget forskellige artede ud. Så spørgsmålet er virkelig, kan man finde noget, der binder dem sammen sprogligt set? Jeg viser jer kun nogle nedslag i de analyser, jeg har lavet, og jeg vil også sige, at jeg nåede faktisk ikke at lave alle de analyser, jeg godt kunne tænke mig. Jeg havde kun 10 dage til rådighed, fik materialet meget sent og vidste, hvornår det skulle for retten. Og jeg har jo altså også et almindeligt arbejde i dagtimerne. Jeg forsker og underviser blandt andet i grammatik og sprogteori. Så jeg havde faktisk utrolig lidt tid til rådighed til at lave de her analyser. Men nogle af de ting, jeg fandt, vil jeg så vise jer nu her. En af dem er på det, man kunne kalde ordforrådsniveau, og det drejer sig om det, der er kaldt skældsord, altså hvordan skiller man hinanden ud, hvad bruger man. Og et gennemgående udtryk i brevene er ordet svin, som vi finder i rigtig mange af teksterne. Og det er ikke, fordi det er specielt usædvanligt. Det mest hyppige skældsord i dansk er idiot. Så ved I det. Men det er altså alligevel relativt påfaldende, hvor ofte det forekommer. Også fordi der ikke forekommer så frygtelig mange andre støder af et af de andre. Men ellers forekommer der faktisk ikke så mange andre skældsord i brevene. Det er mest svin, og I kan også se rotter her i nummer 2 brev. Så hvis I, det er ikke så tydeligt at se de her grønne streger her nedenunder, men der står pædofil flere gange i samme brev. Og det er et tema, som er tilbagevendende, og derfor også et ord, der er tilbagevendende i rigtig mange af brevene. Der er en sådan særlig stor interesse for pædofili i de her breve, som går igen i rigtig mange af dem. Så er der noget, som hører til på et helt andet niveau, nemlig det, man kunne kalde formatering. Altså, hvordan viser man, hvad man for eksempel skal lægge vægt på i en tekst. Så der er jo mange, mange måder at fremhæve ord på skrift. Og et af dem er altså ved at skrive det med store bogstaver, som I kan se her. Det er gennemgående i mange af teksterne. Og så var der et lille ord, som jeg studsede over ret hurtigt, nemlig ordet blot. Man kan bruge i moderne dansk, bruger man faktisk hyppigere ordet bare i samme funktion. Det er ikke helt så almindeligt at sige blot mere. I talesprog er det faktisk så ualmindeligt, at det kæmpestore talesprogskorpus, som vi har på Sprogforandringscenteret, hvor jeg selv har været ansat, som er på nu 10 millioner ord, der er der ikke det eneste tilfælde af blot. Jeg siger altså selv blot, så er ikke mig, der har sagt noget der på det der talesprogskorpus. Men det er ikke så hyppigt mere i moderne dansk. Så det beder jeg mærke i, fordi det er faktisk også i flere af teksterne. Her er der et helt andet et her, hvor der blandt andet står her, at noget om en kæreste, som personen gjorde gravid og blot smed på gaden. Så det tænker jeg, det var interessant. Der er noget specielt her.
I kan se det her også i en helt anden type brev igen. Det vil blot blive værre og værre. Man kunne man altså have sagt bare i stedet for. Jeg lader mærke til et andet ord, hvor der også er det, man så altså kan kalde variation, hvor man kunne have brugt et andet udtryk i stedet for. I stedet for samt kan man jo sige og. De trækker lidt i samme retning. Blot og samt er begge to sådan lidt mere enten højtidelige eller gammeldags i forhold til deres til den anden variant, man kunne have brugt bare eller og. Og her. Nå, de der samt og var nemme at tælle op. Så det gjorde jeg, og det er en af de sådan meget, meget simple mål, man kan lave for, om teksterne har nogle fællestræk, eller om de er meget forskellige artet. Så jeg talte op i alle U-dokumenterne, hvad er fordelingen af samt og. Og så sammenlignede jeg med det, som er så i øjeblikket vores bedste baggrundskorpus i dansk, som hedder Corpus.dk, som er en samling på 56 millioner løbende ord, samlet fra avistekster og romaner og noveller. Det ligger åbent tilgængeligt på nettet, alle kan gå ind og søge i det. Og der kan man så også søge på samt og få, hvor hyppigt forekommer det i den database. Og fordi det netop er avisartikler og romaner og den slags, så må man regne med sådan en vis højtidelighed. Altså det er ikke det, der er i hvert fald det mest moderne eller ungdomsprægede. Så når der er så stor en forskel i fordelingen af samt her i forhold til og, så er det ret påfaldende. Altså der er 18% samt i mine U-dokumenter, altså i de her trusselsbreve, men kun 1% i Corpus.dk i forhold til og. Så det var et vigtigt træk at få fat i. Og bare for at vise jer, når man laver sådan en analyse, skal man selvfølgelig være helt transparent og åben om, hvordan det er, det fordeler sig, så det ikke bare er for eksempel en eller to tekster, der har den kæmpe store overvægt af samt i forhold til de andre. Så det har jeg opgjort, og også i den endelige erklæring, jeg lavede, hvordan det fordeler sig hen over alle de 19 forskellige trusselsbreve. Jeg vil lige oprise de konklusioner, som sådan i overordnet form, jeg uddrog af min analyse. Der er nogen træk, som støtter hypotesen om, at det skulle være samme ophavsmand, sådan enkelt forklaret, altså det, der hedder hypotese 1, at der er overlappende træk, eller de er hovedsageligt overensstemmende. Og det her er det altså i første omgang, jeg har kun faktisk vist jer nu trækkene fra U-dokumenterne. Det tager lidt for lang tid også at vise jer trækkene fra K, som var nogle sms'er, og ikke er særlig sammenlignelige, fordi de er så korte. Der var noget, men ikke så frygtelig meget. Det måtte jeg skrive lidt om i min rapport. Men altså, noget af det, der støtter en hypotese om, at det kunne være samme person, der har skrevet alle de meget forskellige artede 19 breve, det er blandt andet noget, der ikke er særlig sprogligt, nemlig at de refererer til hinanden indbyrdes flere af dem. Så det er klart, den vil være nem, den kunne enhver finde. Men der er også nogle andre ting. Der er altså det her med nogle fælles temaer. Pædofili, skattesnyd og racisme vender tilbage igen og igen på tværs af alle brevene. Der er nogle helt specielle trusselstyper. Det er nemlig primært trusler om afsløring og om det, jeg kalder sanktioner ved tredje mand. Altså det er aldrig afsenderen selv, som vil gå hen og skade offeret. Det er nogle andre, der skal gøre det for personen. Og det er lidt specielt. Det var lidt det, vi så med det første. Ikke? Sådan et smedebrev, der bliver udsendt i offerets navn. Så var der nogle sproglige fællestræk. Skældsordet svin, det her med pædofile, blot, samt. Der er en særlig brug af passiv i trusler, som også var interessant. Og så er der nogle formateringsmæssige fællestræk, nemlig fremhævelse med stort. Jeg har ikke kunne vise jer selvfølgelig adresselinjerne, for jeg har anonymiseret det her, men der er punktum efter adresselinjer og i overskrifter på en måde, som ikke virker sådan gængs i dansk. Og så er der noget, som jeg heller ikke kan kunne vise jer, nemlig den nøjagtige samme skrifttype brugt til alle adresserne. Så selvom de så sig forskellige ud på andre punkter, så var adresserne altså skrevet med samme skrifttype hele vejen igennem. Det var også rimelig afslørende. Til gengæld var der også nogle træk, som ikke umiddelbart støtter en hypotese om, at det er samme ophavsmand, der har skrevet det, og det skal man selvfølgelig også opgøre. Og det er jo blandt andet, at der er ret forskellige modtagere, så nogle gange var det folk i det der socialt belastede boligområde, det kunne være skattevæsenet, eller det kunne være offeret selv, eller det kunne være nogle helt andre. Meget, meget, meget forskellige artede modtagere, men også forskellige afsendernavne. Som vi allerede har talt om, så er der ofte vildledning på spil, så det skal man ikke lade sig narre af, at der er mange forskellige afsender, men det er dog ikke sådan umiddelbart nemt at afkode, at det skulle være den samme person, der har skrevet det på baggrund af det. Så er der to af brevene, der har meget forskellige staveevne i forhold til resten, og det når jeg ikke at komme nærmere ind på lige nu, men det kan vi eventuelt vende tilbage til, hvis I gerne vil kigge nærmere på det. Jeg viste jer et af dem lige før. Jeg endte med at argumentere for, at begge de to sidste forhold her kan forklares som forsøg på vildledning. Så alt i alt så støtter materialet altså primært en hypotese om, at det er samme ophavsmand, eller hvis man skulle tage det sådan i den nøgterne udgave, at der er
trækkene er mere overensstemmende, end de ikke er. Jeg gjorde det, efter sagen var afgjort, og jeg havde været inde og vidne, og sådan. Det var naturligvis spændende for mig selv også at være inde og vidne om det her. Det var første gang, der var den her type retslingvistisk undersøgelse i en dansk retssag. Så gjorde jeg det, at jeg søgte aktindsigt. Det er faktisk den eneste måde, man kan få adgang til at se, hvad indgik der i øvrigt i dommen, og hvordan lagde de vægt på det. Så jeg fik aktindsigt i sagen. Og der står så her, og det gør der flere gange undervejs, det underbygges endvidere af den retslingvistiske erklæring. Det står der faktisk 6 gange i alt i dommen. Så det var jo rart for mig at se, at de faktisk tillagde det en vægt, men jo naturligvis kun supplerende vægt i forhold til det andet bevismateriale. Anklageren spurgte mig inde i retten, om det ville have gjort nogen forskel, hvis jeg vidste, at alle teksterne var skrevet på den samme computer og printet på den samme printer. Og så må jeg sige, nej, det gør det faktisk ikke, fordi det er ikke den type analyse, jeg laver. Jeg lægger kun vægt på det sproglige, men det er naturligvis en anden del af bevismaterialet og noget, I må lægge vægt på, men det er altså ikke noget, der spiller nogen rolle for min analyse. Vedkommende blev dømt, som I kan se her, til 1 år og 3 måneder for trusler. Og jeg plejer tit at omtale det her som en omvendt Al Capone-sag, fordi den her person havde de i virkeligheden prøvet at fange for skattesnyd gennem flere år, men det var ikke lykkedes. Og så fik de ham for trusler. Og det er sådan rimelig omvendt i forhold til Al Capone, som jo var mafiaboss, og blandt andet selvfølgelig har truet folk i vid udstrækning. Og det kunne de ikke fange ham på, men til sidst så fangede de ham på skattesnyd. Så det er en omvendt Al Capone, den her lille sag. Nå, vi når nu til erfaringer fra udlandet og nogle perspektiver i Danmark. BKA er det, der hedder Bundeskriminalamt, det tyske forbundspoliti, som jeg har været nede og besøge for cirka en måneds tid siden, og høre nærmere om, hvordan de bruger retslingvistik i deres arbejde. Det har de nemlig gjort i rigtig mange år. I kan se her, jeg er blevet nødt til at dække over deres logo, for det må jeg faktisk ikke vise. Hvis man ikke selv er ansat ved BKA, så må man ikke vise deres logo. Men her kan I se det fine brev, jeg fik, at jeg fik lov til at komme og besøge dem på deres Forensic Science Institute. Og man kan finde lidt forskelligt på deres hjemmeside. De har altså sådan et, man også kunne kalde et kriminalteknisk institut, som er akkrediteret, som det kaldes. De har simpelthen det, man også kalder en ISO-certificering. Det er det samme, som man blandt andet bruger til traktorer og motorer og den slags, hvis man skal ligesom sige, sådan her, det her virker, det er måden, vi gør det på. Og det har man altså fået akkrediteret alle de metoder, som det kriminaltekniske institut bruger hos BKA, også de retslingvistiske. Og det kan man altså se hernede, blandt andet, at noget af alt det, de laver, som også er blevet akkrediteret, det er altså, som der står, lingvistiske tekstundersøgelser. Det er de retslingvistiske metoder. Det synes jeg var vældig interessant at komme ned og høre nærmere om, hvordan gør I så, når det er så... Altså, det er meget tysk, synes jeg, det her med at være så super metodisk, at man ligefrem får det akkrediteret. Lige kort, så både Bundeskriminalamt og også FBI, som jeg kun ved noget om sådan på anden hånd, de bruger retslingvistik i deres arbejde. Og den måde, begge steder betragter tekster på, når de laver retslingvistik, det er, at tekster kan indgå i kriminalsager på 3 måder. Så de kan i sig selv være lovovertrædelser. Det er noget af det, vi har set på. Trusselsbreve kan være ulovlige. Det kan være ulovligt at true folk på deres helbred, for eksempel. Så kan det være afpresningsbreve, eller det kan være sager med bestikkelse eller den slags. Så det kan altså være lovovertrædelser i sig selv. Men tekster kan også indgå bare som spor, altså noget, der fandtes på stedet, som egentlig ikke i sig selv udgør en trussel eller noget, der er kriminelt. Så faktisk de der spor i Dortmund-sagen, det var også tekster, der indgik som spor, snarere end egentlig som kriminelle handlinger. Og til sidst så kan de altså indgå som sammenligningsmateriale, det vi kalder K-tekster, i ophavsanalyser. Så der er forskellige måder, man kan betragte tekstmateriale på. Bundeskriminalamt, de tager, som de siger, 40-70 sager, og det er kun kriminalsager, de arbejder med, ikke civilsager, som sådan noget som testamenter. Men de afviser utallige hvert år. De er 6 personer ansat i den lille afdeling, der er kun 2 af dem, der er lingvister, de andre er ansat til at forberede materialet til analyse for lingvisterne. Altså så for eksempel sådan noget med at sørge for, at det er læst ind i en computer, og der er lavet nogle bestemte programmer på dem først, og så kommer lingvisten og bruger sin ekspertviden bagefter. Så de tager altså og har plads og mulighed for at tage 40-70 kriminalsager ordentligt. De arbejder specifikt med organiseret kriminalitet og terror.
Og så alt, hvad der er af sådan større kriminalsager, der går på tværs af delstaterne i Tyskland. Og de arbejder med profilering, ophavsanalyse og tekstanalyse, altså hele paletten af det, jeg har talt om også. De skelner meget, meget, meget skarpt hos Bundeskriminalamt mellem det, der er den sproglige analyse, og så det, man gør nogle steder, det skal jeg fortælle jer om lige om lidt kort, nemlig laver en psykologisk analyse. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har hørt om grafologi, som adskiller sig fuldstændig totalt fra det, man kalder håndskriftanalyse. Håndskriftanalyse minder meget om det, jeg laver. Det er sådan noget at se på, hvordan er mønstrene i teksten i forhold til, hvordan det faktisk ser ud med, hvordan bogstaverne er forbundet med hinanden, hvor mange krøllesnøller er der af forskellige slags, hvad er hældningen på bogstaverne og den slags. Det er håndskriftanalyse. Grafologi er det, hvor man prøver også at vurdere, hvad var den psykiske tilstand hos skribenten, da han eller hun skrev. Det mener håndskriftseksperterne er noget fup, at man ikke kan i virkeligheden, men der er masser, der gør det alligevel. Hos BKA, der skelner man også sådan, at sprogforskeren laver kun det sproglige. Psykologisk, sådan en psykologisk profil, som vi jo ved, at man gør inden for trusselsanalyse, for eksempel for at vurdere, hvor alvorligt skal vi tage den her trussel, er det farligt? Det gør de altså ikke hos BKA. Det her er der en anden afdeling, eller det gør lingvisterne i hvert fald ikke. Det er der en anden afdeling, der kigger på. Lidt anderledes ser det ud hos FBI, hos deres Behavioral Analysis Unit. Der har de ca. 400 sager årligt. De arbejder også med organiseret kriminalitet, terror, mord, alt hvad der er tværstatsligt. De laver i hvert fald profilering, og så rigtig meget af det, der hedder trusselsvurderinger. Det er altså det her med at vurdere, hvor meget skal vi reagere. Skal vi reagere hurtigt? Er det en farlig trussel, det her? Eller er det bare en, der har skrevet for sjov? Og de kombinerer i deres arbejde den lingvistiske og den psykologiske analyse. Det er meget tæt forbundet, og det er rimelig åbenlyst, at når man skal lave sådan nogle trusselsvurderinger, så er de simpelthen nødt til også at prøve at sige, jamen, hvad kan vi sige om alvorlighedsgraden af det her. Det begge steder har, som jeg synes er vældig interessant, det er databaser over det, de kalder kriminelt orienterede tekster. Bundeskriminalamts database indeholder for nuværende ca. 4.500 tekster, primært afpresningsbreve. Det blev oprettet allerede i 90'erne, og man laver dernede, og det er det, der gør, at de er akkrediteret, en utrolig detaljeret lingvistisk kodning af alle tekster. Det vil sige, at hvert eneste ord i teksten bliver kodet i forhold til, hvad er det for et ord, hvordan er det bøjet, er der nogen stavefejl i det, hvordan ser det formateringsmæssigt ud. Altså alt bliver kodet. Det er jo noget, der skal gøres manuelt. Det er rigtig, rigtig arbejdstungt. Til gengæld står de også bagefter med nogle meget avancerede søgemuligheder. Man kan søge på alt muligt, alle slags sproglige træk, der kunne indgå i et brev. Man kan også søge på sådan noget som, hvad er motivet bag det, og hvad er det, man kalder modus operandi, altså hvordan blev handlingen udført, hvis det blev omtalt i brevet. Alt det er der mulighed for at søge på, og der er faktisk sager, hvor man har fundet frem til forbindelser mellem noget, der ligger 20 år eller flere stater fra hinanden, alene på baggrund af de sproglige træk, som man har søgt på. Jeg vil bare lige vise jer ganske kort. Jeg må ikke vise det bedre end det her. Det er også noget af den måde, de beskytter deres ting på nede hos BKA. Det her er billeder af deres meget fine database og søgeprogram, de har, hvor de altså kan lave det, de kalder linguistic processing, altså at lave den her lingvistiske databehandling, og så kan de bagefter vurdere, hente ud, hvad der ligger inde i materialet. Hos FBI har man en noget større database i øjeblikket, så vidt jeg har orienteret ca. 6.500 tekster. Så vidt jeg forstår, er det især trusler, men det er svært at få sådan særlig klar viden om det her. Og de har to grundlæggende databaser, noget der hedder Communicated Threat Assessment Database, og så en Anonymous Letter File, og de er blevet slået sammen her for ikke mange år siden. De koder især med fokus på adfærds- og trusselsvurdering. Og her er et citat fra en af deres tidligere ansatte, som siger, Behavioral and linguistic analysis of the communication, including indications of capabilities, commitment, deception, biographical information, and if necessary, the level of threat. Det er altså en lidt anden type analyse, end man gør hos BKA. Perspektiverne herhjemme, sådan som jeg ser det, indbefatter blandt andet, det håber jeg meget, at jeg kan overbevise måske politikere, måske politiet om på et eller andet tidspunkt, at vi kan lave en database herhjemme. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lavede en national database over kriminelt orienterede tekster, at vi simpelthen begyndte at samle det ind systematisk. Der ligger allerede en hel del hos det, der hedder National Kriminalteknisk Center. Det er primært håndskrevne trusler eller andre breve, som indgår i kriminalsager.
Og det er det, fordi at de har håndskrifteksperter ansat, de har ikke sprogforskere, så de har ikke endnu arbejdet med den type retslingvistik, som jeg for eksempel kunne tilbyde at lave. Men de har mange af teksterne, og man kunne begynde at lave analyser på dem. Og man vil også kunne indsamle alt det, der er digitalt og maskinskrevet, som jo ikke kan underlægges en håndskriftanalyse. Så det, der ville indgå i sådan et projekt, ville være en hel masse tekniske ting med dataforberedelse og lingvistisk analyse. Og man ville så allerede nu kunne gå i gang med at lave trusselsvurderinger af de eksisterende eller sociolingvistiske analyser af dem, hvor sagerne faktisk er opklaret. Det vil sige, hvor man ved, hvem der har skrevet det, så kunne det være interessant at vide noget om, er der sproglige sammenfald mellem, eller korrelationer, som vi kalder det, mellem nogle særlige typer trusler og så nogle særlige typer gerningsmænd. Det kunne vi rigtig godt tænke os at vide noget mere om. Så det er noget af det, jeg håber engang at kunne overbevise mennesker, der kan give mig adgang til materialet om, at det skal vi lave. For at kunne lave det rigtig godt, så skal man også have et baggrundskorpus over uredigeret og ukorrigeret dansk. Det der corpus.dk, som jeg fortalte om før, det er næsten alt sammen noget, som har været igennem en redigeringsproces og en korrekturlæsningsproces. For det er jo romaner og avistekster. Så der er ikke særlig mange af den type stavefejl, som jeg for eksempel er interesseret i. Eller sådan andre afvigende former. Jeg vil jo gerne vide, om der er nogle særlige fordelinger af det. Eller også, om der kommer flere dialekttræk frem, hvis det er sådan uformelt dansk skriftsprog, vi har med at gøre. Og til det skal man også bruge noget viden om det, jeg kalder skribenternes baggrundsvariable, altså det er deres demografiske forhold. Hvilken uddannelsesniveau har de, hvilket køn, hvilken alder, hvor kommer de fra i landet. Så det vi kan gøre med at bruge sprogvidenskab i rettens tjeneste, altså det jeg allerede har nævnt, ophavsanalyser, tekstanalyser og profilering. Som noget nyere, meget interessant, så kunne man også arbejde med at hjælpe med til at forhindre det, vi kalder direktørsvindel. Det har I muligvis hørt om. Det er lige sket et par gange igen her for nylig. Statens Museum for Kunst er blevet snydt til at overføre en hel masse penge ved, at nogen udgiver sig for at være direktøren. Og det er det, man kalder social engineering, altså hvor forbryderne de udgiver sig for at være en bestemt person. De anskaffer sig virkelig meget sådan intern viden om mailadresser, tidspunkter, direktøren er ude af huset på, passwords, og så masserer de sprogligt de mennesker, som sidder i en position, hvor de kan overføre penge. Og de presser dem, og de er rigtig dygtige til at presse dem, så det virker som, det er noget, der skal foregå nu. Filminstituttet har jeg også lige set, er også blevet snydt. Altså noget, der sker rigtig, rigtig hyppigt. Det er mange millioner, det her drejer sig om i alt. Det kunne man godt undersøge lidt nærmere. Hvad er det for nogle sproglige virkemidler, de gør brug af, og hvordan kunne man undervise folk, sådan så de bedre kan modstå det? Så skal jeg gøre opmærksom på, at jeg har været hyret ind, kan man sige. Jeg får ikke betaling for det her, men jeg har konsulteret for anklagersiden primært. Men det er altså faktisk også meget, meget, meget relevant for forsvarssiden. Og det vil man kunne læse mere om i nogle bøger af Roger Shire her. Creating Language Crimes or the Language of Confession, Interrogation and Deception. Tusind tak for opmærksomheden så længe. Hvis I har lyst, så må I meget gerne donere tekster.